Jeg er nu teleporteret til et nyt sted, som er et rimelig flot sted, og jeg vil gerne se det ordentligt på min skærm. Og det jeg gør, det er, at jeg går ind i præferencerne, Ctrl P, og så har jeg så her kvaliteten, den skal helst være høj. Men så er der en anden ting, som man ikke kan se i første omgang. Der skal man have avancerede indstillinger, og det er afstanden. Hvor stor en afstand fra dig kan du se? Her er den sat til 128 meter. Den sætter jeg op til 500 meter. Det betyder, at computeren skal hive meget mere ind. Men så kan man også se lidt længere. Jeg prøver lige at kigge mig omkring. Jeg holder alt nede, mens jeg bevæger musen. Prøver på at få noget fornuftigt. Nå, den opfører sig lidt mærkeligt. Men nu begynder den at tegne lidt op. Jeg synes ikke, det er specielt godt, så jeg bevæger mig lige lidt nærmere. Så kan det være, der kommer noget mere. Ja, jeg har sat min præference til, at jeg kan se langt. Jeg går ind i grafikken og sætter her et hak ved custom eller avanceret, eller hvad det nu hedder, og så sætter jeg tegnedistancen til maksimum 512 meter af det her. Og jeg har den her fine græske ø, som jeg gerne vil have et fotografi af. Så jeg holder alt nede, og så drejer jeg musen indtil det ser passende ud. Sådan der, det ser fint ud. Og jeg tror gerne, jeg vil se det i solnedgangen. Så går jeg ind her i verden, sætter omgivelserne til sunset. Det ser flot ud. Så går jeg op i fil, eller hvor den er. Genvejen, det er Ctrl-Shift-S. S for snapshot. Og så gemmer jeg den på min harddisk. Ja, sådan. Nå, jeg skal videre. Og nu vil jeg gerne kigge på kortet igen og gå nogle andre steder. Jeg sætter lige solen til midt på dagen igen. Ctrl-Shift-Y. Ctrl-Shift-Y, det er midt på dagen, og solnedgang, det er Ctrl-Shift-N. Så kan man lynhurtigt skifte. Det er jo også smart. Vi skulle kigge på kortet, hvor er jeg henne nu? Men hvis jeg nu skal videre til et nyt sted, så er det en god idé, at afstanden igen bliver sat ned. Fordi ellers så kan den blive meget tung at arbejde med. Så jeg går ind i præferencer først, og så sætter jeg afstanden ned til omkring 200 meter. Så kigger jeg på kortet, og på samme måde kan du også bevæge dig rundt i Second Life. Kig på kortet og dobbeltklik et sted, og så kommer du derhen. Så jeg vil lige kigge på nogle 3 steder mere. Her der kan vi se, at der er mange mennesker. Hvis vi klikker, så kan jeg også se, hvad selve simulatoren hedder. Den hedder Orient. Så kan jeg eventuelt lave en søgning på det. Og herover der har vi så skiområdet. Det er de bjerge, der er i Second Life. Så jeg prøver at teleportere derhen og kigge på det.
Og igen, jeg kigger lige på kortet og ser, hvor pokker er jeg henne. Zoomer ind med musen. Så kan vi så se her, at der er 2 andre derovre. Så er der en bjergtop herover, og så er der nogen på den anden side også. Og jeg har sat tegneafstanden til 200 meter, så derfor ser bjergtoppen lidt mærkelig ud. Det gør de nok også til den anden side. Nej, den var lidt bedre. Det ligner næsten et rigtigt bjerg. Og så op igennem skyerne. Og kommer det også. Hvis jeg sætter tegneafstanden til ind i præferencerne til 500 meter, så skulle det blive lidt bedre. Så kan vi se bjergtop og skilift der. Og til den anden side også. Det tager lidt tid at hente ind.